Ja, for tredje afdeling af det danske mesterskab i rally med start fra Lerchenborg Slot på Sjælland straks over 460 km med 19 indlagte hastighedsprøver på i alt 167 km. Og vejen omkring Kalundborg bød på grus og asfalt, for Rally Danmark var en afdeling af det nordiske mesterskab, og der var kører for så gode rallynationer som Sverige og Finland. De udenlandske rallykører kom der ikke til at spille nogen stor rolle. Og regnbyer sørgede for fedtede veje og gav masser af dramatik. Løbsledelsen havde sikret sig de smukkest tænkelige omgivelser til rallyet med start og mål på Lerchenborg Slot syd for Kalundborg. Der var 98 vogne til start, men kun de 56 nåede til mål i går aftes. To hold var på forhånd favoritter til at vinde Rally Danmark. Jan Mortensen og Finn Mogensen i Fortier RS Cosworth vandt den sidste afdeling af Danmarksmesterskabet, og med en sejr i går lørdag kunne de bringe sig alene i spidsen. Og der var også favoritværdighed til sidste års Danmarksmester Jørgen Nielsen og Christian Mogensen, der kørte i Opel Kadett GSI. Og der blev virkelig gået til den på vejen omkring Lerchenborg. Men allerede på løbets første prøve havde Jan Mortensen to punkteringer, der kostede et minut i tidstab i forhold til Jørgen Nielsen. På løbets 14. hastighedsprøve fik Jørgen Nielsen til gengæld fejl på sin bil, og så var Jan Mortensen igen på førstepladsen. Og nu med et forspring på 2 minutter. Og den føring holdt han til mål og vandt Rally Danmark 2 minutter og 6 sekunder foran Jørgen Nielsen. Jens Ole Christiansen kunne vise hjemmepublikummet sin helt nye rallybil, en Peugeot 309. Bilen var dog først skruet sammen få timer før starten, og Jens Ole Christiansen havde ikke haft lejlighed til at prøve bilen før løbet. Så det kneb med at følge med de to første, men en tredjeplads 4 minutter efter vinderen blev det til. Og Lars Bækkelund og Arne Pag i Peugeot 205 GTI vandt gruppe N. Det var klassen for standardvogne uden motortuning, og de ligger nu også i spidsen af DM for standardvogne. Ib Krag og Åge Birk vandt gruppe H i en Ford Escort BDA. Det er den, der kommer her. Med førstepladsen i Rally Danmark fører Jan Mortensen og Finn Mogensen nu Danmarksmesterskabet i gruppe A for de tunede biler. Det er et halvt point foran Jørgen Nielsen og Christian Mogensen. Følte du dig sikker på, at du havde vundet? Ja, det gjorde jeg sådan forholdsvis sent i løbet jo, for jeg kunne jo se her i dag, der har stillingen, den har vekslet mig op og ned med diverse uheld, både til Jørgen Nielsen og mig selv. Og da først han holdt på Lerchenborg-prøven lige herude med en defekt rotor der, der vidste vi sådan set, at nu galt det om at holde ved lige der. I punkterede 3 gange undervejs? Ja, vi lagde jo ud med en meget dårlig start med at punktere på højre hjulpar, både højre for og baghjul på den allerførste prøve, og det gjorde, at vi måtte aflevere 1 minut til Jørgen Nielsen på allerede på den første prøve. Men mine servicefolk har udført et utroligt stort stykke arbejde af. Det har de, og det har bare været helt super. Ja, helt super, sagde Jan, og det er også rigtigt, for Kalundborg og Omegns Motorklub fejrede sit 25-års jubilæum med et vellykket arrangement.